Skrivemaskinen, den er skyldig i hvert fald to ting. Den er skyldig, at når vi siger, at vi gerne vil understrege ting, så mener vi egentlig gerne med, at vi fremhæver noget. Og det kunne man jo gøre meget bedre på sin computer ved at bruge italic for eksempel eller bold. Men vi siger stadigvæk, at vi gerne vil understrege ting, og der er også stadigvæk mennesker, der understreger deres ting, for at, ligesom at fremhæve det. Det er en af de unåder, vi ser. Vi ser også rent layoutmæssigt. Det skal ikke komme så ind på i dag, det handler ikke om layout. Men en anden unåde, kan man sige, skrivemaskinen har givet os, det er, at den er jo vant til at lave etspaltet layout. Og det vil sige, at vi ser stadigvæk nyhedsbreve, der er etspaltet, hvor de kunne være lidt mere spændende. Jeg har lidt bud på layout også. Det handler om i dag med de syv dødssynder, det er, at jeg vil prøve at give dig, som er måske helt ny over for det her, du er måske kursist eller begyndt som elev et sted, og jeg vil gerne give dig mit indspark til, hvad jeg synes, de syv ting, der kan gå galt. Men jeg har også tænkt på dig, som har siddet med din computer måske siden midten af 80'erne, ligesom jeg har gjort, og arbejdet med pacemaker og quark og den slags ting. Jeg har i hvert fald nogle begreber, som måske falder bedre på plads med tracking og kerning for den sags skyld, sådan nogle tekniske begreber. Jeg skal nok prøve at forklare så meget som muligt. Det at arbejde med typografi er jo blevet hvermandseje, ligesom digitalt fotografi er blevet. Men det betyder jo stadigvæk, at vi skal kende nogle grundregler. Og jo mere vi kender reglerne, jo mere kan vi bryde dem jo, eller arbejde med dem bevidst i hvert fald. Så jeg vil prøve at komme ind på nogle simple grundregler også selvfølgelig, om luft og den slags ting. Det var ambitiøst det her at lave et webinar om typografi. Det er et stort område. Så jeg håber, du får appetit selvfølgelig på at købe et af vores kurser. Vi har 12 ugers kursusforløb. Vi har to forskellige. Et, der er rettet mod dig, der er lige begyndt på det her, og en, der er rettet mod dig, der simpelthen arbejder med det, men trænger til noget inspiration. Kig lidt mere rundt på vores site her og se eksempler på, hvordan videoerne fungerer. Videoerne er tænkt til, at I kan køre på en iPad eller en iPhone. Det er almindelige videofiler, de kan også køre på andre styresystemer. Vi bruger Dropbox, og det vil sige, at hver en gang om ugen, så bliver der lagt nye filer, øvelsesfiler og videoer ned i Dropbox, og så har vi fællesmøder, hvor vi mødes via Skype, og så har vi også en-til-en coaching, grafisk coaching, hvor jeg snakker sammen med kursisten, og det kan være lige fra, hvordan man laver lønforhandlinger til et spændende CV eller nogle andre ting, så det er lidt mere privat og personligt. Og endelig så har vi en fælles Facebook-gruppe, som stadigvæk fungerer, selvom kurset er stoppet. Og man har selvfølgelig til rådighed sit materiale også efter kurset er stoppet. Så man kan altid følge op og køre videre med sine ting, og så spørge ude i Facebook-gruppen, hvis man har nogle spørgsmål der også. Tilbage til typografien. Vi kan sige, at typografi er lidt ligesom at rengøring. Hvis det er gjort ordentligt og fuldstændig perfekt, så er der ingen, der lægger mærke til det. Det skal være transparent. Det første, der stikker ud, er, at vi lægger mærke til typografien, og sådan skal det ikke være. Den skal være vores budskabsbærer. Så det håber jeg også trænger lidt igennem i de ting, jeg skal fortælle nu her. Jeg skal lige sige, at efter webinaret, der slutter jeg med en videofilm i sin fulde længde, så du kan se en af de her kursusmoduler. Og jeg har også en lille bonus til dig, der har lyst til at vide mere. Men mere om det senere. Lad os se at komme i gang. Med bogtrykkekunsten og dermed også typografiens udspring for omkring 500 år siden, som gjorde, at vi kunne sprede budskabet og blive klogere alle sammen, så synes jeg, det er meget passende at indbinde hele præsentationen her i en ganske fin læderbog. Den første synd. Et linjeskift er ikke et linjeskift. På en skrivemaskine, der kommer vi ned i næste linje, når vi taster return. Men i InDesign for eksempel, der skal vi vide, at et return, det laver et nyt afsnit, men et shift return, det tvinger tekst ned i næste linje. Der findes et udtryk som forced line break i InDesign, og på dansk bliver det også kaldt et blødt linjeskift, altså skift retur. Der bliver også talt om et mellemslag, og det er, at man lægger mere luft ind imellem afsnittene. Det er den luft, der kommer ind imellem, et mellemslag. Der bliver vist mere om alt det her i videoen til allersidst, så glæd dig til den. Så den første synd, du kan begå, det er, at du ikke kender til blødt linjeskift. Den anden synd, luft. Typografi handler jo ikke om tegn og bogstaver, det handler lige så meget om luften, den vandrette luft og den lodrette luft. Og vi bruger udtryk som at knibe og spacere, og på engelsk kalder vi det kerning og tracking, det er noget lidt andet.
Men vi har også skydning og letting, som jeg skal fortælle lidt om her. For det første skal vi vide, at knibe, det er mennesker, og spacere, det øger luften imellem bogstaverne. Altså kniber, mennesker, og spacere, øger luften i den vandrette luft mellem bogstaverne. På engelsk der har vi nogle udtryk, der hedder tracking, og det er ved mange bogstaver, og kønning, det er ved bogstavpar. Så det vi skal lære her, det er, at på dansk så snakker vi også om en retningsspecifik. Altså enten øger vi luften, eller mindsker den. Hvorimod på engelsk, der taler vi om, hvor mange bogstaver man egentlig kniber i. Om det er den ene vej eller den anden vej, det er underordnet. Det ligger ikke i selve udtrykket. Der er selvfølgelig også tastaturgenveje, der er rigtig gode at lære. Og det er, at hvis du gerne vil knibe, så holder du alt-tasten nede og trykker på din venstre pil på tastaturet. Og vil du spacere, så holder du alt-tasten nede og trykker på pil til højre. Når det så handler om at ændre på luften op og ned, så at sige, den lodrette luft, så taler vi om skydningen, og der kan vi selvfølgelig øge og mindske skydningen. Det er et udtryk, der måske giver mere mening, hvis man ved, at på engelsk, der hedder det letting. Og det kommer af fra bogtrykkerkunsten, hvor man kom bly, altså let, ind imellem bogstavlinjerne, og på den måde kunne man øge skydningen ved at komme let, altså letting. Så nu har vi lært, at skydningen, det er, at man skyder bly eller blindmateriale, som det også blev kaldt, ind imellem linjerne for at øge det. Tastaturgenvejen, den er meget logisk et eller andet sted, for når vi ved, at vi holder alt tast ned og trykker pil op eller ned, så ændrer vi dermed skydningen på det, der er valgt. Når vi taler om den vandrette luft, hvor er det så, vi går ind og mindsker og øger luften hen? I overskrifter er det typisk, man altid går op og mindsker luften, altså kniber i teksten. Her kan vi se, at der er valgt metrisk. Hvis jeg vælger optical, så er det oftest det, der skal til for ligesom at redde den, kan man sige, når vi taler overskrifter. Ellers er det gå ind og lave knibning her, minus 10 eller minus 5. Og endelig husk, at du også kan bruge tastaturgenvejen selvfølgelig, alt og pil til højre eller venstre, afhængig af hvad du skal. Det er overskrifter. Der, hvor du typisk går ind og øger, det er så, hvor vi har versaler, altså store bogstaver, og også der, hvor vi har kapitaler, og kapitaler er jo store bogstaver, der har varierende højde. Og her der vil jeg også typisk gå ind og øge afstanden imellem bogstaverne. Small caps, det er den, der ligger her. Det er kapitaler. Og endelig den sidste ting, det er, at jeg vil gå ind og øge luften i negativ tekst. Det er sådan, at når tekst bliver trykt, og det er hvid på sort baggrund, så er det, at den sorte tryksværte trækker en lille smule ind i det hvide område, og på den måde plader det hele lidt mere sammen. Så det er en rigtig god idé altid at bruge semi-bold, bold, og det er også altid en god idé at øge luften imellem bogstaverne, når det er negativt. Jeg kan se, at jeg lige vil have den sidste her ved min drop cap, og også sørge for, at det, der står med stort her, også bliver spaceret ud. Brug tastaturgenvejene, eller gå op i kontrolpanelet og øg luften. Så nu har vi kigget lidt på den vandrette luft, hvor vi mindsker og hvor vi øger hende. Med til den syvende synd, der hører der autoskydning, og det kommer jeg lidt mere ind på der, så man lige kort vil fortælle, at autoskydningen er ikke altid løsningen. Jeg vil prøve at vise det her. Al den tekst, der er her, det er autoskydning, altså automatisk opsat. Og det vil sige, at laver man en bestemt punktstørrelse, så bliver skydningen efter det. Og vi kan genkende det på, at der er parentes omkring. Og det er sådan, at så snart vi bare afviger den mindste smule fra normal brødtekst, så skal vi ind og forholde os til det her. Faktisk vil jeg anbefale, og det er det, jeg kommer ind på til sidst her i webinaret, så vil jeg anbefale at gå ind og arbejde bevidst med skydningen også i brødteksten. Her der har jeg nu en 9 på 12, og måske du også lader mærke til, at min overskrift blev det, der hedder en negativ skydning, altså en mindre skydning, end punktstørrelsen faktisk er. Det kalder man en negativ skydning. Den lodrette luft, hvor er det hen, vi går ind og mindsker, og hvor er det hen, vi går ind og øger? Altså, jeg vil lige tage den med øger først, hvor vi øger afstanden end mere end normalt faktisk. Jeg vil gå ind og gøre det, hvis jeg har lange linjer, som jeg har her. Der sker nemlig det, når øjet skal springe fra, hvor linjen slutter, til hvor den næste linje begynder, så skal øjet skal have mere hjælp. Altså en større afstand for bedre at kunne springe frem og tilbage. Så lange linjer, bestemt mere end normal linjeafstand, det vil jeg stærkt anbefale. Hvis man har justeret sats, det er et helt kapitel for sig selv, men når man har justeret sats, altså fast for- og bagkant,
så vil jeg også anbefale, at man har mere luft imellem linjerne. Det at undgå de her floder i teksten, det er der flere ting, der spiller ind, blandt andet om spalten er bredere, men vi tager det her en anden gang med at lade justeret sats. Lige den sidste ting, når vi har versaler, så vil jeg helt klart gå ind også og mindske linjeafstanden imellem linjerne, som vi har, som jeg nu gør her. Så overskrifter, og det generelt, når vi skriver med versaler, der går jeg ind og mindsker, og når jeg har justeret sats og specielt lange linjer, så går jeg ind og øger den lodrette luft imellem linjerne. I sidste ende kommer det an på ens øjemål. Den anden synd, tag ikke den vandrette og lodrette luft forgivet. Den tredje synd, se tegnet. Eller rettere se og forstå tegnbrug eller tegnsætning. Jeg har lige nogle ting, jeg vil tage frem her. Vi har det onde, og vi har det gode. Hvis jeg lige tager for eksempel det her med de tre prikker. De tre prikker er ikke tre punktummer. Det er et specielt tegn, og det tager jeg lige om et øjeblik. En anden misforståelse er procenttegn. Der skal være mellemrum foran et procenttegn. En anden misforståelse er, når du laver forkortelser, laver du punktum. Med mindre det er det metriske mål, så bruger du ikke punktum, og så skriver du altid med småt. Når du ønsker at fremhæve, så lad være med både at gå med livrem og seler. Lad være med både at bruge kursiv og bold. Brug en af delene. Tilbage til det med ellipse, som det faktisk hedder med de her tre prikker. Man kan lave tegnet på en Mac ved at holde alt-tast nede og taste X. Man kan højreklikke sig til ellipses, som det også hedder i InDesign. Eller man kan taste alt 0133 på sin PC. Den tredje søn. Gør ikke blot som alle de andre. Søg råd hos de større magter. Den fjerde synd. Svigt ikke fondens sjæl. Nogle grafikere vil sikkert påstå, at nogle fonde har mere sjæl end andre. Men fælles for mange af dem er, at de kan kategoriseres. Og jeg vil anbefale dig, at du faktisk pauser din video lige nu. Fordi det, du vil se her, når du er tilbage igen, det er, at hver gruppe har sine egne følelser og sine egne stemninger. Og hvis jeg lige tager fat i to klassikere med eller uden fødder på, så er det jo en offentlig sandhed, at man oftest bruger dem uden fødder som display, altså til at skaffe opmærksomhed, og så bruger man jo dem med fødder som læseskriften, altså bodytekst eller brødtekst, som den også bliver kaldt på dansk. Udtrykket brødtekst stammer jo fra dengang det var ens levebrød at sætte tekst op. Det var det, der var mest af, så derfor var det oplagt at sige, at det var det, man levede af. Det var ens rødtekst. Når vi snakker sjæl, så snakker vi også identitet. Og identitet er jo lige med sociale medier. Der findes en fond her, som du kan hente ganske gratis ned på Font Awesome. Den indeholder Facebook, Twitter, Instagram og mange, mange andre symboler. Plus symboler, som er ganske meget op i tiden, selvfølgelig. Jeg vil anbefale dig at hente ned, den kan installeres på din Mac og din PC. Og husk, du altid kan åbne din fonte i Illustrator og sige Create Outline, og så er du i gang med at skabe dine egne symboler. Et sted at hente de meget stemningsskabende fonte hen, det er et sted, der hedder thefont.com. Her har de meget dekorative fonte, som kan være med til at underbygge dit budskab. Der er også opgaver, som selv den dygtigste grafiker og den flotteste font slet ikke kan klare. Og det er noget, et firma tilsyneladende intet budskab har. Jeg vil i hvert fald have glemt at hyre en tekstforfatter. Hvad gør man med overskrifter som det her, for eksempel? Nu vil jeg bede dig om at være med i et lille eksperiment. Vi har en font her til venstre, som har serifer, fødder, som vi også kalder det, og vi har en til højre, den bliver kaldt grotesk eller sans-serif, og så er den jo ovenikøbet også bold. Kig lidt på den til venstre, den til højre. Kig på deres kursivudgaver, hvordan kursiv er blevet brugt i dem. Og så tænk over, hvilken en er bedst at læse. Man siger, at fonte, der har fødder på, skaber en visuel læselinje, og dermed er nemmere at affotografere for øjet. Så officielt så anbefaler man som rødtekst at have skrifter med fødder på. Det skal ikke altså bare, at den i bold, synes jeg, ville være utrolig flot, specielt hvis den havde lidt større skydning, men måske endda også stod negativt. Negative skrifter bør du altid have i semi-bold eller i bold. Et fænomen, som vi har sat et helt modul af til vores inspirationskursus, det er OpenType. OpenType er simpelthen grafikernes og typografens drøm.
Her der har vi ikke kun ligaturer, altså sammenskrivninger og bogstaver, vi har også absolut specialtegn, også op til mange forskellige alternative specialtegn som alternativer. Vi har dekorative tegn, og ikke mindst så har vi også brøkker, ægte brøkker vel at mærke, ægte kapitaler og ægte gangetegn for eksempel, bare for at nævne noget. Meget spændende fænomen, og man kan sige her, der får man virkelig skriften fontens sjæl frem. Så den fjerde synd er at ikke lytte til skriftens sjæl. Den femte synd, orddelinger, er fra helvede. Hvis du er så uheldig at have en orddeling, der er forkert, som for eksempel her ris, vin, eddike skulle det have været. Jamen jeg kunne jo gå op og slå orddelinger helt fra, men problemet er, at jeg gør det så i så fald på et helt afsnit. Jeg skal også lige tjekke, om det er den rigtige ordbog, der er valgt. Du skal være opmærksom på, at du kan gå ind på enkelte ord og tildele forskellige ordbøger, så franske og tyske ord for eksempel kan få den rette ordbog og dermed blive orddelt, og stavekontrol vil også være efter den rigtige ordbog. Men der var dansk på her, så vi må konkludere, at risvineddike ikke står i ordbogen. Nu kan jeg så gå ind imellem N og E'et, og så kan jeg holde godt fast her, højreklikke, insert special character, hyphen and dashes, og discretionary hyphen, diskret bindestreg, command shift bindestreg. Den er rigtig god at kunne. En anden rigtig god at kunne, det er en bindestreg, som altid er synlig og altid binder ting sammen, og det er non-breaking hyphen. Non-breaking hyphen vil jeg bruge for eksempel på fra klokken 11 til klokken 12 med en bindestreg. Så står det altid sammen, eller i mail, det vil også altid stå samlet. Jeg kan også sikre mig, at ord står samlet ved at gå op og sige risvin, som her er eddike, og så kan jeg sige no break. Og når jeg gør det, så har jeg altså valgt det her ord, eller, og så en god finte her, flere ord kan også blive valgt ud, så du har for eksempel et firmanavn og APS, eller du har 10 mellemrum procent, og så deler du, markerer du altså det her og siger, at det ikke skal deles, og på den måde får du ikke procenttegn eller AS eller APS ned i næste linje. Så det er altså en lille smart ting til at undgå orddelinger individuelle steder. En god genvej for skrevet ned, Command-Alt-Shift-H. Command-Alt-Shift-H skifter frem og tilbage mellem at aktivere orddelinger eller slå det fra på enkelte afsnit. Fire taster til en hånd. Ja, det er faktisk muligt. Jeg har også lige nogle eksempler her, hvor en bindestreg nok havde gjort en kæmpe forskel. Lad os sige det på den måde. Den femte synd. Ikke at forholde sig til orddelinger. Den sjette synd. Ingen prioritering. En af de vigtigste opgaver, man har som grafiker, det er at prioritere op og dermed ned. Her er et eksempel til venstre, hvor der ingen prioriteter er foretaget. Faktisk er alt fremhævet. Hvorimod til højre, der er der taget nogle bevidste beslutninger om, hvad der skal fremhæves og hvad der så netop ikke skal. Og på den måde kan vi styre opmærksomheden med typografi. Her der har vi et klassisk eksempel. Tekst, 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 tekst. Den samme tekst, layoutet og sat op med typografien, helt tydeligt prioriteret i et størrelsesforhold. Størrelsesforholdet her kan være mange forskellige ting. Vi kan arbejde med forskellige former for grids og forskellige størrelsesforhold. Men har vi ikke et grid, og har vi ikke nogen rammer, så har vi heller ikke taget nogen beslutninger om, hvad vi vil arbejde indenfor. 3, 5 og 8 er et gyldent mål, som kan være praktisk anvendt, når man skal tale størrelsesforhold. Både med typografi, men også rent layoutmæssigt. Den sjette synd. Ikke at respektere proportioner. Den syvende synd. Derfor er 13 et satans tal. 12 er herregodt. Jeg har tidligere talt om, at autoskydning var noget djævelskab. Og her der kommer hvorfor. Fordi når vi har linjer, der skal flugte over for hinanden, at de skal holde register, så låser vi dem til et grundlinjenet. Og det grundlinjenet, det skal vi snakke lidt om lige nu. Grunden til 12 er så praktiske tal, det er, at vi kan dele det med 1, 2, 3, 4 og 6. Jeg vil lige taste W for at kunne se mine linealer og mine usynlige tegn, og ikke mindst, hvis jeg går op i view-menuen og siger grids and guides og siger show baseline grid. Det er altså her, jeg synliggør mit grundlinjenet. Men husk at taste W inden, så du kan se alle de usynlige ting.
Hvis jeg lige går ind og klikker her i min tekst, så kan jeg se, at mine ingredienser her, de er en 9 på 12, som man siger. Og det er min brødtekst også 9 på 12. Og min mellemrubrik her, den er 20 på 18. Altså en 18-punktsskydning. Jeg skifter lige til mit paragraph-fokus, og her der er min lås til grundlinje-knap. Så nu kan jeg se her, at teksten er altså låst til grundlinjen. Og det gælder for alt teksten, der er her. Lille trick, hvis jeg alt klikker på knappen, så springer jeg direkte til mine præferencer. Og her der kan du se, at jeg har sat mit grundlinjenet til 6 punkt. Jeg kunne sætte det til 4 punkt, 2 punkt, 3 punkt eller 12 punkt selvfølgelig. Men altså noget, der er nemt at dele, og det er det, der er min pointe her. Så vi kan få både de store og de små characters til at blive låst til det samme grundlinjenet. Med forskellig skydning, som alle sammen er deleligt og går op i 12. Den syvende synd. Ikke at respektere alle typer. Store som små. Hvis du har fået appetit på mere, så kan jeg fortælle dig, at så snart jeg har den tilbage fra korrektur, så er der en smagsprøve på de 4 typografiske dyder, som er en e-bog på vej til dig. Det er om mere om typografi, og det er materiale, der indgår i vores kursus om at være mere kreativ. Husk også at melde dig til det næste webinar, og endelig selvfølgelig sørg for, at du er på vores nyhedsbrev Grafisk Input. Nu er det blevet tid til at kigge på videoen i sin fulde længde om at lave et visitkort. God fornøjelse. I dag skal vi lave et visitkort, og vi skal kigge på mastersider, og jeg skal også snakke lidt om at hente ASE-filer ind. Normalt vil man gå op og lave et new document, men det jeg vil gøre her, det er at definere et document preset, for det kunne jo være, at jeg fremover vil lave andre visitkort også. Så document presets, du kan loade dem fra tidligere, hvis du har savet dem fra andre maskiner eller en kollega, eller du har downloadet dem, men du kan selvfølgelig også definere dem fra bunden af. Nu går jeg ind og definerer et traditionelt 86x54 mm visitkort. Det er de gyldne mål faktisk. Forholdet mellem 86 og 54, det er et gyldent mål. Så det er ikke helt tilfældigt, man har fundet på det her. Jeg laver et bleed, en beskæringskant, og jeg laver lige et slug area, for jeg skal skrive en besked til vores trykker her. Husk med pil op og pil ned, der kan du ændre, så du øger eller mindsker de informationer, der står i et indtastningsfelt. Ja. Når man så har defineret et document preset, så kan man jo fremover gå op og vælge det, og så vupti, så spørger den, om det er det, vi skal bruge, og så kan vi sige OK, og så har vi det visitkort klar til brug. Det jeg lige vil gøre nu, det er at tjekke, at jeg har fået bleedkant, og holder jeg spacebar nede og trykker ned på musen og venter lidt, så får jeg den her måde at navigere på. Og her der kan jeg så se mit slug area. Nu ser jeg indpas siden i vinduet, og så er jeg klar til at kaste mig over mastersider. Mastersider bruger vi jo, når vi skal have mange ens sider, og hvis jeg skal lave rigtig mange visitkort, så kunne det være smart at definere en masterside, hvor grafikken ligger på, hvor jeg har defineret et færdigt grid, så når jeg fremover laver flere sider, så har jeg den samme side til udgangspunkt i. Du kan navigere til mastersider ved at gå ned i bunden i venstre hjørne, som her. Du kan dobbeltklikke i Pages-panelet, og når man er på mastersiden, som du kan se, hvor der står A-master, så er det så, at du kan gå ind og definere et grid. Jeg definerer et grid på 8x8 rows and columns. Jeg siger, at det skal være inden for en page. Og læg mærke til her, at du kan sige remove existing ruler guides. Og det er jo, hvis du har siddet og trukket andre linealer, hjælpelinjer ned, så kan du få dem slettet på den her måde. Smart måde at rydde op i et dokument på i øvrigt med masser af hjælpelinjer, man ikke skal bruge længere. Nu vil jeg lige slette alle mine farver i swatches, fordi nu vil jeg gøre klar, så jeg kan sige load swatches. Og nu tager jeg det her Adobe Swatch Exchange farver, som jo kan være eksporteret ud af Illustrator eller hentet ned fra Cooler for den sags skyld. Altså Cooler fra Adobe hjemmeside. Nu er farverne klar, og jeg kan vælge at sige, at swatches skal vises anderledes end bare en tekstliste. Jeg kan få store swatches, hvis jeg vil have det. Nu tester jeg F, og det er jo genvejen til at lave rammer uden fyld og farve. Altså uden kant og fyld på. Nu siger jeg så, at fyldet skal være den her brune jordfarve, og nu går jeg klar til, at jeg vil lave flere grafikker. Læg mærke til, at jeg sidder og laver det her grafik på
på en masterside, og det vil sige, at alle sider af mit dokument nu fra nu af, hvis de er baseret på den her masterside, har alt det her grafik liggende. Husk også, at når du kopierer objekter, så holder du Alt-tasten nede og trækker, eventuelt kombinerer det med Shift-tasten, så du er sikker på, at du flytter det i en lodret eller en vandret bevægelse. Husk, at du først holder Shift-tasten nede, når du er i gang med at flytte, eller så sker der jo det, at du Shift-klikker på et objekt, og dermed fravælger du det, og det er noget helt andet. Nu vil jeg gøre grafikken her færdig inden for det her grid, og det her med at arbejde med 1, 3 eller 5 ottendedele, er altså et tip, jeg kan stærkt anbefale at arbejde ud fra. Nu vil jeg lige markere det hele, og så vil jeg gå ind og gruppere det. Og husk Group, det ligger som et højreklik, når du har valgt flere objekter ud. Og du kan selvfølgelig også øve dig i genvejen Command G, som jo er en oplagt genvej at få lært. Command Shift G er jo et ungroup. Nu er det så, at vi kan hoppe ned i venstre hjørne til vores side 1, eller vi kan gå i Pages-panelet og dobbeltklik på side 1. Og på den måde springe til side 1. Husk også den gode genvej Command J. Ligesom i Jump, og hvis du taster A, så hopper du til A-master-siden, og taster du 1, så hopper du til side 1. Altså Command J for at jumpe. Så det var faktisk tre måder, du kunne navigere til dine sider på. Pages, nede i bunden, tastaturgenvej. Husk også tastaturgenvejene, Command 1, Command 2, Command 5, og Command 4 for den sags skyld, til 1, 2, 4 og 50%. 1, 2, 4, 100% og 50%. God genvej kun til at zoome ind og zoome ud. I Pages-panelet kan du insert pages, og på den måde med en dialogboks bestemme, hvor mange sider der skal indsættes, eller du kan bare trykke ned i bunden og sige create new. Så har jeg lige en genvej, som jeg synes, du skal lære dig selv. Det er det, at jeg vil sige command 2 for at komme ind i 200% på den her side, på side 2. Men den anden genvej, jeg synes, du skal lære dig selv, og det er at hoppe fra opslag til opslag. Og det foregår ved på et ikke udvidet tastatur, at du holder function-tasten nede, og Alt-tasten, og så bruger du pil op og pil ned. Det var sådan en nice-to-know genvej. Nu kommer der simpelthen en need-to-know genvej. Se her på side 1, der har jeg jo et master-side-element, som hvis jeg ikke kender den her genvej, Command-Shift, klik, og bagefter slet, så er det bare ærgerligt. Der er ikke nogen omvej, der er ikke nogen menuer, der er ikke noget højreklik. Du skal vide, at Command-Shift-klik på et master-side-element inde i dit dokument, det låser master-side-elementet op, så du for eksempel kan slette det eller arbejde videre med det. Og det var derfor, det var smart at gruppere det, så det var gruppen, vi låser op, og ikke én kasse ad gangen. Nu placerer jeg så en billedfil, og i det her tilfælde er det en EPS-fil, og jeg går lige ind og klikker på den, og går op og sørger for, at øverste venstre punkt, Command 6, så hopper jeg op i kontrolpanelet, at det øverste venstre punkt i X, altså i den vandrette akse, skal være minus 3. Og husk lige, at hvis du trykker Tab-tasten, så kan du risikere, at du skjuler alle dine paneler, og trykker du Tab-tasten igen, så kommer det frem. Det jeg vil prøve her, det var jo at hoppe videre fra X til Y-koordinatet. Og X og Y-koordinatet er altså din gode ven. X er det vandrette, Y er det lodrette, oppe fra øverste venstre punkt. Display Performance, High Quality Display. Det er også sådan med EPS-filer, at de bliver ikke vist højt opløst umiddelbart. Det skal du gå ind og vælge at få vist. Fordi EPS-filer, Encapsulated PostScript Files, de er højt opløste. Vi skal bare gå ind og vælge at få det vist, at det skal vises højt opløst. Se, nu vil jeg lige gøre en ting her, der er lidt specielt. Jeg vil gå ind i linkspanelet, og så vil jeg tage og klikke på mit logo her. Og så vil jeg gå ind og sige, at den skal embeddes. Og det betyder egentlig, at lidt ligesom en cordon bleu, så propper vi den her lille goodie ind i vores InDesign-dokument, og behøver ikke at vedhæfte den, når vi skal have det til tryk. Så det vil sige, at nu er Illustrator-filen, EPS-filen, den er embeddet, den er lagt ind i InDesign-dokumentet, og så følger det selvfølgelig det med. Men det betyder, at når vi afleverer det til andre, og de skal trykke det, så spørger den ikke lige pludselig efter, hvor er logoet henne. Dog skal skriften selvfølgelig være installeret på computeren, der skal printes fra. Den bliver ikke embeddet. Det næste, jeg skal gøre nu, det er at placere tekst. Og det, jeg med vilje vil gøre nu her, det er at vise, hvordan man med en fordel kan placere en story. Jeg gør det, at når jeg har valgt tekstfilen, så trækker jeg. Slip, og op, der kommer en lille rød plus. Trykker jeg på det røde plus, så samler jeg teksten op og kan fortsætte. Holder jeg Alt-tasten ned og trækker nu på næste side, så kan jeg fortsætte. Så har jeg altså samlet teksten op, og den er ligesom loaded, og jeg kan blive ved nu. Så længe jeg holder Alt-tasten ned, så kan jeg trække og trække og trække. Og nu slutter jeg så af her på den tredje side med teksten. Det vi kan se her, det er længden.
hvor teksten kommer fra, og hvor den flyder hen. Og det er det, vi skal slå til manuelt. Og det er det, vi tidligere har gjort ved at gå op og sige View og Extras og Show Text Threads. Nu hedder den selvfølgelig Hide Text Threads. Og det er altså, så vi kan få lov til at få lov til at se, hvor kommer teksten fra, og hvor flyder den hen. Det er ikke slået til som standard, men gør du det, inden du er i gang med noget, så er det aktiveret. Det næste, de skal gøre her, det er at gå ind og vise Show Hidden Characters, eller som Hide Hidden Characters. Jeg tænker lige over logikken i det. Min skjulte karakter, min linjeskift, mit mellemrum og den slags ting. Og det er det, vi skal snakke lidt om nu her. Det gør jeg ved at gå op og sige Edit, og Edit er en Story Editor. Og i Story Editoren, den viser mig hele den sammenhængende tekst, inklusive de usynlige tegn, som jeg kan se her. Og jeg kan se ting, der skal ryddes op i. Der er dobbelt ord mellemrum, der står www, og jeg skal give dig for meget. Der er noget tekst, jeg skal slette, og det er altså her, jeg kan få sådan et nøgternt overblik over hele min sammenhængende tekst. Jeg skal ikke sidde og zoome ind og zoome ud og gå fra side til side. I øvrigt bemærk her, at den røde streg betyder oversat tekst, og det er altså tekst, der ikke kan ses i noget i dokumentet. Så på den måde får jeg altså et ærligt overblik over den tekst, der er i mit dokument. Det næste, jeg lige vil gøre nu, det her er Command A, og det er, at jeg vælger alt teksten ud og formaterer alt teksten til at begynde med i en skrift, eller en skrifttype. Og jeg bruger den, der hedder Stainless Steel, og den synes jeg er meget passende til det her fiktive firma, som jeg har gang i her. Der er lidt ord, der skal slettes, eller retter, og der er faktisk en linje, der skal slettes. Og der er det, du skal huske, at dobbeltklikker, så markerer du et ord. Trippelklikker, så markerer du en linje. Quadruplklikker, så markerer du et afsnit. Og hvis du gerne vil have museskade, så øver du dig i at klikke 5 gange i træk, og så markerer du en hel story. Det er nok nemmere at bare sige Command A for den sags skyld. Men det er nogle gode genveje at kende til at markere tekster med. Nu er det så, at vi har konstateret nogle fejl i den her tekst, og det skal vi rode op i. Og det kan vi. Der har vi en god ven, der ligger her i Edit-menuen, der hedder Find and Change. Og Find and Change, jamen, du kan jo søge på et ord og erstatte med et ord, det er fint nok, men du kan også søge på characters. Og for eksempel ligger det her op i nogle forudindstillinger, der ligger der for eksempel Multiple Space to Single Space. Og det er jo den klassiske fejl, det er, at folk sidder og bruger mellemrumstasten, når de nu ikke ved bedre. Så sidder de og bruger mellemrumstasten for at rykke tekst ind. Og det skal vi have fjernet, og det barberer vi simpelthen ud af teksten her. Med Multiple Space to Single Space. Det næste, vi gør, det er at søge på www.:// og husk jo, at lige her, når du laver sådan nogle søgninger igen og erstatter med ingenting, det er, at det skal være valgt, så det er en story og ikke selection. Det er en klassisk fejl, der man kommer til at stå i search. Der står der selection i stedet for story. Og på den måde får du ikke søgt i hele din story. Det kan også være, at du skal søge i dit document. Eller documents. Nu fortsætter jeg lige med søgningen her. Nu søger jeg på colon og erstatter med colon tab. Og på den måde får jeg jo nu sat en tabulator hop ind efter hver eneste colon. Og på den måde bliver telefonnummer, mobiltelefonnummer og e-mail. Det bliver efterfulgt nu af en tab. Så du kan altså søge på tegn og erstatte med tegn og noget nyt, og på den måde få sat noget andet ind efter det tegn. Og det synes jeg er ganske smart, at man kan gøre det her. Nu har jeg lige en fejl, jeg skal søge på her. Jeg skal søge på en tab mellemrum og erstatte med en tab, og på den måde få jeg fjernet det forkerte mellemrum, der er foran mit telefonnummer her. Så ud med dig. Og det gjorde jeg igen ved at søge på noget med noget ekstra og erstatte, men det samme, bare uden det ekstra. Så tænk lige over den, hvordan du kan lave en søgning i dit dokument. Det næste, jeg skal søge på her, det er for mange linjeskift, som man nok vil kalde dem. Det betyder endelig end of paragraph, og det skal jeg komme lidt mere ind på, hvad det er. Hvis jeg søger på multiple return to single return, så får jeg renset alt min tekst her, fordi jeg vælger story, for dobbelte linjeskift. Og det kommer jeg lidt ind på lidt senere. Så nu er der ikke for mange linjeskift i min tekst. Jeg går ind og markerer hjørnen her og siger, at han skal være stainless black. Og på den måde får fremhævet ham. Og hans fantastiske titel her, den går jeg også ind og siger, at den skal være stainless. Og hvad skal vi tage her? Ja, en kondensed. Simpelthen. Det næste, jeg skal tale om her, det er luft. Det er faktisk, hvordan vi kan arbejde med luften omkring teksten. Og det gør vi med forskellige former for breaks. For eksempel har vi her blødt linjeskift. Det kommer du til at høre mig sige mange gange. Blødt linjeskift er shift return. Skift retur. Vi har også page break. Det er et højreklik, jeg gerne vil vise her.
og vi har også et frame break. I det her tilfælde er det et fit, fordi når jeg vælger frame break eller page break, så uanset hvad, så hopper jeg til næste frame, som jo er på den næste page. Så jeg kan altså tvinge tekst, uanset om der er plads til den eller ej, om på næste side, om på næste frame med dig. Så det var et højre klik, jeg kunne vælge her. Nu skal jeg så snakke om luft, og her der har jeg en tekst, der er 9 på 12, som man kalder det. Det vil sige 9 punkt skrift, 12 punkt skydning, 12 punkt linjeafstand. Hvis jeg lige må kalde det her afsnit, som det jo faktisk er, og siger, at luften over skal være 12 pt 12 punkt, så får jeg en almindelig linjeafstand ovenover. Men hvis jeg nu går ind og retter den til at være 6 punkt, altså en halv linjes afstand, det vil sige det, der hedder et mellemslag på typografsprog, så får jeg altså indskudt en halv linjes afstand. Og nu er det at gå ind og erstatter det her almindelige linjeskift med bløde linjeskift. Dem, der også hedder her Insert Break Character, Force Line Break. Force Line Break tvinger altså teksten ned i næste linje, men så får det stadigvæk af samme afsnit. Og på den måde kan jeg have telefonnummerne samlet for eksempel, og så have luft over dem. Force Line Break, nu Sluseholmsvej og Aarhus her, det er et afsnit. Nu trykker jeg Escape for at gå ud af tekstrammen, og hvis jeg højreklikker og ser Text Frame Options, læg mærke til genvejen, Command B, det var et højreklik. Du kan gå op i objektmenuen og sige Text Frame Options. Der ligger den også. Og hvis jeg lige siger Cancel til det her ved at trykke Escape-tasten, så synes jeg lige, du skal have den her frække genvej. Det er, at alt dobbeltklikker du med den sorte pil på en tekstramme, så får du også Text Frame Options frem. Og hvad er det, der er så specielt ved Text Frame Options? Jo, jeg kan sige, at teksten skal justeres til top og bund og centreres, og som jeg viser nu her, Justify. Og Justify er, at jeg kan justere teksten ud i højden simpelthen. Altså, at den altid vil flugte i top og bund. Nu skal jeg lige slip, Command-Shift-A, taster W og nyder mit værk her. Læg mærke til, det jeg opnåede nu her, det er halve linjeskift imellem de her afsnit, som det jo er. Hvor personen og titlen er et afsnit, og telefonnummerne er et nyt afsnit osv. Lad mig lige vise, hvordan du med pipetten kan snyde dig til formateringer. Det er jo sådan, at vi behøver altså ikke at huske, hvordan hjørnen her han er blevet formateret. Jeg kan gå ind og markere teksten, og lægge mærke til at markere teksten, bruger pipetten, klikker, og læg mærke til, at pipetten skifter udseende til at være loaded. Og nu kan jeg så sidde og trække her hen over de efterfølgende navne med pipetten, fordi den er loaded med den her formatering. Holder jeg alt-tasten nede, så skifter jeg til neutral tilstand og kan suge op. Og nu kan jeg så fortsætte med en ny formatering, altså vores titler her henover. Så alt-tasten skifter altså til, at jeg nu kan suge op igen, så at sige. Så der er forskel på pipetten. Er den loaded, eller skal den til at suge op, så at sige. Det næste, jeg vil gøre nu her, det er at rette på min efterfølgende visitkort, sådan så de også bliver ikke bare hver eneste linje af et nyt afsnit, men at mit navn og titel står sammen i et afsnit, telefonnummerne står samlet i et afsnit, min webting står samlet i et afsnit, og min fysiske adresse står sammen i et afsnit. Husk at tvinge teksten videre til næste frame, når det skal gøres også. Så det var Shift-Return, der altså tvinger teksten ned i næste linje, uden at lave et nyt afsnit. Jeg skal lige snakke lidt mere om den her med Command B. Og det er jo, at i Text Frame Options, der kan du gå ind og se Align Justify. Når jeg går ind og ser Paragraph Spacing Limit og sætter den højere end 0, så betyder det rent praktisk, at jeg beholder min linjeafstand i min afsnit, som du kan se her nu, beholder min linjeafstand i min afsnit, men kun luften imellem afsnittene bliver justeret. Jeg tager lige det samme en gang til. Altså jeg har noget tekst her, jeg markerer den, og læg mærke til, hvor der er afsnit og hvor der ikke er afsnit, altså End of Paragraph, og hvor der er et forced line break, og så et blødt linjeskift. Telefonnummerne er samlet, min e-mail og webadresse er samlet, og min fysiske adresse er samlet. Når jeg nu går ind her og siger Vertical Justification og Justify, og går ind og siger Limit her og øger den, så er det kun luften imellem afsnittene, der bliver justeret, og ikke luften i afsnittene. De beholder altså deres 12-punkt skydning. Det næste, jeg skal snakke om nu, det er mine tabs, mine tabuleringer. Og hvis jeg går op og siger type og tabs, så er det jo for min tabs palette eller panel. Det hedder faktisk ikke, hvad den hedder her. Men jeg får sådan en lineal frem, jeg kan sidde og trække her. Og læg mærke til, at fordi det kun er det, der er valgt lige nu, så er det det, jeg retter på, når jeg indsætter et tab stop. Så det skal jeg have gjort noget ved. Det, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have markeret al min tekst. Og det er den klassiske fejl. Det er, at man glemmer at markere alt sin tekst, som det handler om.
Så når alt teksten er markeret, og jeg går ind nu og går op og siger tabs, og indsætter tab stop, så har jeg altså nu styret, hvor skal teksten begynde at slutte hen. Okay, derfor skal vi lære at lave et blødt linjeskift, altså et forced line break. Lad mig lige prøve at give et eksempel her på, hvis man ikke gjorde det. Nu går jeg alene og skjuler min guide, så det ikke ser så forvirrende ud det her. Og så vil jeg lige prøve at få teksten tilbage, som den så ud før. Og jeg går ind og markerer min tekst. Jeg går ind og siger, at luften imellem afsnittene skal være 0 punkt. Jeg går ind i Text Frame Options og siger, at den skal være ligesom før, altså top. Og det her, det er som teksten umiddelbart vil se ud, inden vi går i gang. Jeg skjuler lige at indsætte et end of paragraph i hver eneste linje, og på den måde får vi altså separeret hver eneste linje til hver eneste afsnit, altså hver linje er sit eget afsnit. Og nu skal vi kigge på, hvad det er for nogle muligheder, vi ikke har, vil jeg mærke. Og det er, hvis jeg prøver her på klassisk vis at gå ind og indsætte et linjeskift efter hver eneste gruppe her, så kan jeg se, at jeg har ikke så stor fleksibilitet, jeg kan bare indsætte et linjeskift, og det er det. Så jeg kan få 12 punkt ind imellem, og det er det. Ikke engang, hvis jeg går ind i Text Frame Options, og her vælger at sige Justify, så kan vi se, så justerer jeg jo netop hver eneste afsnit, og dermed hver eneste linje, og dermed er den her fuldstændig værdiløs. Det vil sige, at der er lige meget luft imellem hver eneste afsnit. Så hver linje er sit eget afsnit, og jeg mister min funktion, som jeg lige har vist her, med at kunne justere luft mellem afsnit. Så derfor skift retur og samle linjerne til små afsnit, skrupper kan man måske kalde dem. Så er jeg ved at være klar til at skulle aflevere, i hvert fald til korrektur, og måske endda til tryk. Så hvad er det for nogle steps, jeg skal gennem her, for at få det gjort? Jeg skal lige gå ind og snakke lidt om mit slug area. Og jeg vil lige sige show guides, fordi det jeg skal gøre her, det er, at jeg skal vise min slug area, som jeg jo har valgt, at det skal være her i bunden. Og specielt på forsiden, fordi jeg har jo ikke nogen grund til at lave tre forsider, fordi det er den samme forside, der skal bruges til alle tre visitkort. Så jeg laver en besked til trykkeriet, og det gør jeg ved at lave en tekstramme i mit slug area, med at trække med mit tekstvektor, siger command 6 for at komme op i mit kontrolpanel, og skrive, hvilken font der skal være. Nu bruger jeg Courier, og jeg går ind og skriver den her besked, der skal være. Så markerer jeg al teksten og siger command shift C, og på den måde centrerer jeg teksten, trykker Escape, og på den måde går jeg ud af tekstrammen også og forlader den på den måde. Så nu har jeg skrevet en besked i slug area på forsiden, at det her det skal bruges på alle de efterfølgende visitkort. Så går jeg selvfølgelig ind og siger Save, gemmer det her som et InDesign-dokument, giver det et navn, og så gør jeg også det, at jeg giver det et nummer, fordi det er altid en god idé at gemme version 1, version 2 osv. af sine opgaver, fordi det kunne være, at man skulle vende tilbage, om ikke andet som reference til en tidligere udgave. Det næste jeg gør, når jeg har gemt det her, det er at gå ind og se export. Og nu vil jeg eksportere det her som en PDF til print. Og så er det, hvad er det jeg skal gøre for at lave en PDF? Det første jeg vil anbefale dig at gøre, hvis du ikke har fået andre ved, det er at vælge PDF X og 2008 som en standard. Det er en mere eller mindre standard, der garanterer for, at det her det kan printes. I hvert fald trykkes også. Jeg lægger også mærke til, at jeg kan se view af PDF after export, altså jeg kan få den åbnet Acrobat. Jeg går ind og ser marks and bleeds og slår alle mine printers marks til. Og jeg tror lige, jeg vil slå page information fra. Men det, der er vigtigt lige nu her, det er, at jeg går ind og ser blend and slug og slår det til, inklusive mit slug area. Fordi så kommer informationerne med, inklusive det, skal til beskæring. Når jeg går ind og ser output, så er det, jeg kan sikre mig, at alle farver, der er her, de kan trykkes. Altså er det CMYK-farver, og det er der, jeg kan se, at der ikke er snedet sig en ekstra RGB eller Pantone-farve ind. I Acrobat kan jeg så se her mit slug area, og jeg kan se mit bleed area. Og på den måde kan jeg være sikker på, at trykkeren får det, han skal bruge. Det er også, når han skal skære sin visitkort til, så skal der være lidt at skære af, og det er jo det, bleed area gør. Slug area, det er det, der står besked til trykkeren. Nu er det sådan, at det her det er korrektur, og hvis det er korrektur, så har man jo altid nogle rettelser. Det kan man jo blandt andet tilføje ved at gå ind og sætte en gul lap, som jeg kalder dem. Og indsætter man sådan en note i sit dokument og skriver en besked, så er det, at man kan gemme PDF'en og vedhæfte den på en e-mail og sende det tilbage. Og modtageren kan selvfølgelig åbne den og se de tilføjelser, der måtte være. Og hvis rettelsen nu for eksempel er, at teksten skal være højrestillet,
så vil jeg anbefale at gå ind og markere teksten, og så er det, at vi går ind og siger, nå, stuer det ikke med den her tab, vi har. Så nu kan vi søge på en tab og erstatte den med, og nu er vi tilbage igen til at søge og erstatte. Og nu vil jeg søge efter tabs, som kan være relative, som kan være, hvad skal vi sige, gummiagtige, til at være en M-space, en white space, der hedder M-space. På gammeldansk, der bliver det kaldt en gefirt. Og det er jo egentlig, at vi har et fast luftmellemrum, i praksis bare et bredt mellemrum, som ikke kan justeres. Og det gør jeg, fordi når jeg nu går ind og højrestiller, så har jeg sikret mig, at luften foran mobil- og telefonnummer og e-mail osv. er lidt større end bare normale ordmellemrum. Og nu er jeg klar igen til at gå ind og eksportere, og nu er der så eksporteret som en ny PDF, giver den et nyt nummer og sikrer mig igen, at både bleed og mit slog area er med og klar til tryk. Joy, your inspiration, your life, your destination, shape.